Der synes her i landet at være en udbredt mangel på viden om, hvordan man fanger sæler. Nogen har hørt lidt, andre har læst lidt, men kun ganske få ved ordentlig besked. Denne brist i almendannelsen vil jeg søge udbedret ved nærværende lille vejledning i sælfangst for begyndere. Og for at udelukke enhver tvivl om min kompetence, vil jeg lade vejledningen være baseret på beskrivelser af egne erfaringer. Se, der findes tre former for sælfangst. Åndehulsfangst, odokfangst og netfangst. Vi starter med lektion 1. Åndehulsfangst. Sælen har cirka hver tiende minut behov for at trække vejret gennem et hul i isen, gennem et såkaldt åndehul. Åndehulsfangst består i, at fangeren står klar ved åndehullet, så han kan skyde sælen lige i det, den stikker hovedet op. Det gælder om at være kold og rolig. Det med at være kold lader sig let praktisere på den tynde vind om suste decemberis. Men det er værmeroen. Slap af. Undgå febrilskhed. Da jeg første gang stod med let skrævende ben over et åndehul, var jeg selv efter en times forgæves venten lettere nervøs og febrilsk. Så da sælen dukkede op, ramte jeg ved siden af, selvom bøssemundingen kun var cirka 20 cm fra dyrt hoved. Det var unægteligt ærgerligt, men efter en måneds hospitalsophold var min fod så god som ny, og jeg kunne atter begive mig ud på åndehulsfangst. Denne gang ville jeg ikke løbe nogen risiko, og stak derfor bøssemundingen 10 cm ned i åndehullet. På den måde ville jeg kunne ramme sælen, mens den endnu var i vandet, og mine fødder ville være i sikkerhed, hvilket jeg ikke skal nægte var en rar fornemmelse. Man kan naturligvis ikke konstant stå klar til at skyde, men må indimellem lægge bøssen fra sig og forsøge at få lidt varme i kroppen. Som regel er der 20-30 graders frost. Da sælen så endelig kom, var jeg kold, rolig og overlegen. Med en behagelig bevidsthed om, at mine fødder befandt sig et godt stykke bag bøssemundingen. Jeg mærkede sælen snude ramme min bøssepipe, fyrede øjeblikkeligt løs, og åndehullet fyldtes og formørkedes af dybrødt glinsende blod. Desværre var det mit eget, der fossede fra højre skulder og kind, der havde nemlig dannet sig is i bøsseløbet, hvilket bevirkede, at jeg fik alt, hvad jeg havde tiltænkt sælen, tilbage i hovedet. Det var naturligvis vældig rart for sælen, hvorimod det gjorde mig noget nedtrykt i en længere periode. Altså, det er jo på ingen måde ment som en kritik af forholdene på sygehuset. Tværtimod, jeg ser tilbage på de 3 måneders ophold der med største glæde og taknemmelighed, og jeg vil gerne benytte denne lejlighed til at rette en dybfølt tak til personalet på sygehuset. En hilsen sendes også til hr. Albert Jonathansen, som jeg delte stue med i hele perioden, og hvem det lykkedes i løbet af disse 3 måneder at give mig et dybt og indgående kendskab til hans familie og dens forskellige forgreninger. Lad mig sige, at jeg finder åndehulsfangsten en lidet værdig jagtform. Den kan kun have interesse for sælen, hvorfor jeg på det instændigste vil fraråde enhver at begive sig ud på åndehulsfangst. Det er et spørgsmål, om hjemmestyret ikke burde overveje at søge denne jagtform forbudt, da den kan være farlig for liv og lemmer. Lektion 2. Odokfangst. Jeg havde desværre først lejlighed til at påbegynde odokfangsten i maj. Jeg kan her henvise til afsnittet om åndehulsfangst, men da mine erfaringer stammer fra en længere periode, har jeg endda rigeligt at øse af. Udok er den grønlandske betegnelse for en sæl, der ligger og soler sig på isen. Ifølge gamle erfarne fangere foretrækker sæler at sole sig i gråvejr. Jeg må indrømme, at dette den dag i dag forekommer mig ret besynderligt, og jeg fristes til at mene, at sælerne ikke er rigtig velforvaret. Eller også er det de gamle erfarne fangere, det er galt med. Nå! Jeg blev min første udok var en af de første dage i maj. Desværre blev den også mig var, hvilket forhindrede bekendtskabet i at udvikle sig nærmere. Den anden udok så jeg et par timer senere samme dag. Jeg stoppede hundeslæden ved 10-15 minutters ihærdige anstrengelser, spændte riflen fast på mit skydesejl, lagde mig fladt ned på isen bag skydesejlet, rejste mig op, spændte riflen af skydesejlet, spændte riflen på skydesejlet, så løbet nu pegede den rigtige vej, og lagde mig fladt ned på isen bag skydesejlet. Langsomt og forsigtigt mavede jeg mig hen mod sælen, i det jeg håbede, at den ville antage mit hvide skydesejl for en isgosse.
Skulle den få øje på mig bag sejlet, skulle den gerne få det indtryk, at jeg blot var en anden sæl, hvorfor jeg på højst uanstændig vis, må jeg erkende, vrikkede med bagkroppen. Da jeg var ved at være på skudhold, begyndte sælen at blive urolig. For at berolige den og for at forstærke indtrykket af, at jeg var en vaskeægte sæl, udstødte jeg sådanne lyde, som jeg formodede en sæl udstøder, når den udstøder lyde. Det fungerede. Den lagde sig beroliget ned og kiggede længselsfuldt hen mod mig. Fuld af fortrøstning snoede jeg mig videre, lidet anende, hvilken frygtelig effekt min sællyd havde haft. Mine hunde, der ventede bag mig på isen, antog min fortræffelige imitation for et kaldesignal og for i lige linje hen mod sælen. Da jeg befandt mig nøjagtigt på denne lige linje, bevirkede det, at netop som jeg havde fået godt sigte og skulle til at trykke af, blev jeg kørt over bagfra af 12 hunde og en slæde. Indfiltret i skavler, liggende på maven under slæden, blev jeg trukket hen over isen i rasende fart. Sælen blev noget forbavset og hoppede dybt skuffet i sit hul. Illusionen om, at jeg var en sæl, var måske bristet i det, de lyde, jeg nu udstødte sandt og sige ikke længere mindede så forfærdeligt meget om de lyde, en sæl udstøder, når den udstøder lyde. Turen blev ret kort varighed i det, jeg dumpede i sælhullet, og derved stoppede hunden. Det var hyggeligt at gense personalet på sygehuset, der på fortræffelig vis tog sig af mine forfrysninger. Jeg genså også herr Albert Jonathansen, hvis mosters fætter havde et barnebarn i godt håb, da i den forløbende tid havde fået en datter på 4.720 gram og 55 cm. Næste forår kørte jeg atter ud på udokfangst. De gamle erfarne fangere ønskede mig held og lykke. De beundrede alle den ihærdighed, med hvilken jeg drev sæljagt. Man havde i mands minde, sagde de, aldrig hørt om en fanger, der forfulgte sælen gennem hullet i isen. Da jeg så min sæl, stoppede jeg hunden og fulgte i det hele taget samme fremgangsmåde som ved forrige udokfangst. Dog spændte jeg dengang hundene fra slæden og bandt dem med skavlerne til en kæmpe stor iskosse, der i silhuet godt kunne minde lidt om et lokomotiv. Jeg undlod under hele min fremrykning mod sælen at udstøde nogen som helst lyd. Jeg skal undlade yderligere detaljer, men blot triumferende konstatere, at jeg ramte. Ved alverdens guder og afguder, jeg ramte sælen. Det gav et sæt i den, og den krøb langsomt mod hullet. Jeg slap, hvad jeg havde i hænderne, og løb alt, hvad ramme og tøj kunne holde. Sælen krøb med sine sidste kræfter mod hullet. Jeg løb, og jeg løb, og jeg snublede, og jeg rejste mig, og jeg styrtede videre. Netop som jeg nåede hullet, smuttede det afkræftede dyr over kanten ned i hullet. Jeg smed mig, så langt jeg var, og stak begge arme ned i hullet efter sælen. Med et fortvivlet hyl af skuffelse måtte jeg konstatere, at sælen var forsvundet. Mit bytte sank langsomt og stille ned gennem det dybe vand. Selv lå jeg totalt udmattet og uendelig skuffet med begge arme ned i hullet, ud af stand til at rejse mig. Blodet dunkede i mit hoved, og kun svagt fornemmede jeg hundeklam, før alt blev sort omkring mig. Den kæmpestore iskosse, der i silhuet godt kunne minde lidt om et lokomotiv, tilføjede mig et ret alvorligt kraniebrud. På sygehuset fik jeg min gamle seng. Jeg må endnu en gang prise det venlige personale. Mine initialer var blevet broderet på puder og dynebetræk, og på døren ind til stuen stod mit fulde navn. Ikke på et kedeligt papskilt, nej, det var malet direkte på døren med guldbronze. Til min store overraskelse måtte jeg konstatere, at jeg var alene på stuen. Herr Albert Jonathansen var netop blevet udskrevet. Min ensomhed varede dog ikke længe, i det her Jonathansen, da han hørte, at jeg var blevet indlagt igen, sprang ud fra kirkens klokketårn. Dagen efter var vi atter to på stuen. Der var ikke sket nogen væsentlige forskydninger inden for herr Jonathansens familie eller dennes forgreninger, hvorfor han valgte at starte helt forfra, som om han aldrig før havde fortalt mig noget. En værdifuld repetition i det, jeg må erkende, at jeg ikke er så stiv i det, når vi når i femte led. Slutlig kan jeg sige om udokfangst. Det er en ubehagelig og yderst farlig jagtmetode, der kun benyttes af fulde folk, idioter og tåbelige vågehalse. Da jeg selvfølgelig ikke henregner dem, der sidder og lytter til dette bånd til nogle af disse kategorier, vil jeg henvise til næste afsnit. Lektion 3. Netfangst. Lad det være sagt straks, at denne fangstform hedder netfangst, fordi man fanger sælerne i et net. Et 3 meter højt og 7-8 meter langt net anbringes under isen ved et isfjeld. Man håber så, at sælerne, der ynder at svømme ganske tæt forbi isfjellene, vil blive indviklet i nettet og efter et stykke tid dø af iltmangel. Dette
er den sande fangstmetode. En værdig fangstmetode. Den eneste metode, en fanger med respekt for sig selv betyder til. Mandsværk. Med andre ord, min første, og desværre hidtil eneste, sæl blev fanget i net. Jeg surede sælen godt fast til slæden og vendte næsen hjemad. Derved fik jeg ryggen mod kørselsretningen, og først efter en halv times kørsel lykkedes det en forbipasserende fanger at vende hundene, så de også vendte næsen hjemad. Men så gik det til gengæld lynhurtigt og sælen, når jeg blev smidt af en kurve. Jeg var så træt, så benene rystede under mig, da jeg endelig nåede hjem. Da havde jeg i 4,5 timer slæbt på den stivfrosne sæl, der vejede et sted mellem 2 og 3 tons. Men hvad betød alverdens besvær? Hvad betød min værkende ryg og mine rystende ben? Og hvad betød det, at det havde taget mig 2 år at fange en sæl? Intet. Intet betød det. Nu var jeg stod som en rigtig mand midt i triumfen. Jeg blev lykønsket, modtog alle mulige former for hyldest. Der blev festet, der blev drukket, der blev ædt, der blev danset. Alt var vidunderligt himmelsk. Der blev arrangeret en speciel takkegudstjeneste med time lang klokkeringning. Og 3 unge mennesker, der havde meldt sig ud af kirken, meldte sig ind igen. Lidt malurt i bægeret var det dog, at mit hundespand, der jo var kommet alene hjem timer før mig, var løbet lige ind i udstedsbestyrens tørre og kødstativ, så det var brasset sammen. Mine i forvejen velnærede hunde havde så et alt, hvad der havde været af tørfisk og kød på stativet. Der var for 1.325 kroner, så mine hunde var i uger derefter ubrugelige på grund af fedme. Min bedste hund måtte indlægges på hospitalet, da den var blevet så helt urimelig trind, at benene ikke længere kunne nå jorden. Den kom på stue med hr. Albert Jonathansen, men måtte 2 uger senere overføres til Statshospitalet i Glostrup. Dette var i al beskedenhed mine erfaringer med sælfangst, og jeg håber, at de kan være andre til nytte. Måske vil man, når man har hørt dette bånd, gøre som jeg og lade sit jagtinstinkt få udløb i at pilke ulke. Dog må jeg der lige sige, at hvad dette angår, vil jeg gerne advare mod at sætte for stor mading på krogen, da man så kan risikere, at en hval bider på og trækker en flere 100 meter gennem det iskolde vand, der er fyldt med iskosser.